Hej alle sammen, velkommen til en ny serie. Det her, det er Strange Things The Game. Det er på iPhone, som I kan se her. Yep. Det havde jeg måske regnet ud, jeg ved det ikke. Men det kom for et par uger siden, og jeg tænkte, at det skal vi da spille. Og jeg tænkte, det ville give god mening at spille lige op til, at Strange Things sæson 2 kommer på Netflix. Og når den her video kommer ud, så tror jeg også, at det er, at det kommer i dag, altså fredag den 27. der kom, ikke kun afsnittet, hele sæson 2 kommer på. Så se den, hvis I ikke har set sæson 1, så skal I også se den, og se sæson 2, hvis I har set sæson 1. Det er den fedeste serie længe. Det er nemlig sådan, man snakker. Men jeg synes bare, vi skal hoppe ind i Stranger Things The Game. Og vi spiller bare på på normal, fordi jeg er ikke så god til sådan nogle spil. Jeg har ingen idé om, hvad det er gået på. Yep, flow, emergency chip, okay, flow. Jeg er ret spændt på det her. Som sagt, ingen idé om, hvad det er gået på. Jeg kører. Chapter 1, The Lost Boys. Så det er det, vi ligesom går i gang med her. Hvad sker der? Take this keycard. Okay. Så går vi ind. Jeg ved ikke, om det er en god idé at gå ind her. Jeg synes ikke, det virker så rart. Okay, en bog, ja. Og en, er der en anden bog? Old Magazines. Okay. Jeg er lidt spændt på, om det her det følger historien, eller hvordan det hænger sammen. Hvad har vi fået? Et keycard. Nå, så kan vi gå længere ind. Og dem kan vi se, hvordan smadrer. Nice. Hvad har vi her? Kan vi snakke i telefon? Nej. Who you gonna call? Ghostbusters. Hvad skal vi med dem her? Tævle, åbenbart. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det kan man selvfølgelig også bare gøre. Laser. Nu lad os få taget alle de her mønter. Okay, så der skal der være en lille en, skulle jeg til at sige. Et barn eller et eller andet. Ja, det er fordi, man putter selvfølgelig børn ind i den. Dammit. Det er ikke så godt. Okay. Så kom det lille knap. Så tænker jeg, at den lille låser op. Yes. Så skal vi så finde alle de andre knapper. Der er en der. Nå, den låser op. Hey, jo, jeg skal lige have en mønt. Så kan vi lige tæve ham der. Hvad kan computeren gøre? Security lasers have been installed, make sure to switch in. Ej. Jeg har brug for security lasers, jeg er ikke bange for dem. Smask. Nice. Hvad har vi så fået? Nå, endnu en keycard. Så kan vi komme ind i det rum ved siden. Jeg har ikke mere strøm. Super. Håber den holder. Ellers så må jeg lige sætte den til. Jeg har ikke noget strømstik i nærheden. Jeg sætter den lige til. Sådan. Nu er der strøm på. Nu må vi hellere komme videre. Og se om vi kan løse op for det næste. Jeg har fornemmelse, at det her spil godt kunne gå hen og blive en lille smule svært. Men nu må vi se. Indtil videre ikke de helt store vanskeligheder. Men vi er også kun lige gået i gang. Okay. Ikke så meget der. Altså, det virker ret nemt, men vi må se. Jeg skal nok passe på med, hvad jeg siger, fordi nu skyder ham der. Shoot. Jeg skal ikke skyde. Hvordan kommer jeg derover? Jeg tror, jeg skulle have haft ham der til at skyde efter mig. Træls. Hey, måske jeg ikke skulle det alligevel. Men hvordan får jeg så den der? Jeg tror, den havde låst op for noget specielt, hvis jeg havde fået den. Hvor irriterende, man ikke lige tænker sig om, når man gør det. Mere switch nearby. Nå. Det kan være, at man kan komme tilbage. Jeg ved det ikke. Det virker som om, man kan komme tilbage.
Fordi der var jo... hvad hedder det? Det der sted, hvor han ikke kunne komme ind. Det samme her. Men hvad gør jeg så? Nu når jeg ikke kan skyde. Har jeg andre våben? Nej. Nå, men vi må bare gå til... Eller kan jeg samle den der op? Nej, heller ikke. Er noget i min inventory? Nej. Er noget på kortet? En masse ting, der er låst. Kan være, jeg kunne komme ind i en af de dør, så. Der for eksempel. Det er som om jeg går den vej, jeg ikke skal. Fordi... Oh shit. Okay, jeg tænker, at vi lige tæver ham først. Han er immun, simpelthen. Men så kom der efter mig. Sådan. Nice. Og I tænker sikkert, ej, ham Anders han er virkelig god til det der spil. Jeg kom til at se lidt på nettet, så jeg har set dem der putter man ind i laseren. Lidt snyd, men... Hvad gør den der så? Den slår laseren til. Dårlig idé. Når man står inde midt i dem. Hey! What are you doing here? Nå, det er Lucas. Nice. Så har jeg fået en sten. Hvad betyder det så? Nå, så kan jeg spille som Lucas. Ah, han kan kravle ind i de der små... Han kan skyde med sten. Og heller lige fikse faktisk det. I det her rum. Ah, ja. Det kan han lige klare her. Which characters? Skifter lige tilbage igen. Bare lige for en sikker skyld. De skyder hinanden. Yes. Det kan jeg godt lide. Så slipper jeg. Men vi skal i hvert fald bruge noget liv efterhånden. De er så godt går det alligevel heller ikke. Looking good. Lidt. Okay, vi får ham først hen. Sådan. Oh yeah. Og døren åbner. Yes. Shit. Den var jeg ikke lige klar på. Glemmer lige, at dem der skyder dem, skal man faktisk passe rimelig meget på. Har jeg noget keycard? Nej, det har jeg ikke. Okay. Sådan der. Perfekt. Nå, det var så ikke helt perfekt alligevel. Jeg skal jo have stenene. Eller ikke stenene. Ups. Okay, så vi går... Jo, Lucas kan da ikke skyde igennem væg. Hvad gør jeg så? Nå, man skulle trykke på noget andet. Den der måske? Nej. Måske den der så? Og så lige skyde på den der. Det hjælper i hvert fald overhovedet ingenting. Så langt, så godt. Hvad så, hvis jeg skyder på den der nu? Og der er også den der. Selvfølgelig. Den slukker den der, og den der. Slukker den der. Yay! Der er lige lidt puzzles, man lige skal klare. Det er godt nok. Så kan jeg lige få lov til at tænke lidt.